Goddag. Mit navn er Mama Subsut, og jeg vil gerne byde jer rigtig hjertelig velkommen til Mama Subsuts ugenlige talkshow. Og i dag har vi den ære at kunne præsentere Tiske Traske Bue, som kommer for at fortælle om sit liv som boldekspert. Goddag, Tiske Traske Bue. Hej. Må jeg kalde dig Tiske? Jo, det må det faktisk godt. Det var godt. Tiske. Nå, Tiske. Du er boldekspert, hører jeg. Ja, det er jeg. Ja. Hvis du skulle vælge at arbejde med noget andet end boldekspert, hvad tror du så, det skulle være? Boldmongol. Okay. Og hvad gør... ja. Hvor kom vi fra? Nå ja. Hvorfor ville du vælge at være boldmongol? Jo, det er fordi, at du har set, altså nu er jeg jo sådan kunstnerisk på bolde. Men når jeg har øvet på mine numre, så har jeg nogle gange væltet. Det er fordi, at det er jo ikke perfekt, vel? Jeg har tid på, men... og så tænker jeg på at tænke, hvis det var meningen, man skulle vælge. Og så derfor vil jeg være boldmongol. Ja. Jamen det er også et godt job, fordi så har man altid en undskyldning for Ja. ja, og vælte på sin bold, som vi ser her. Hvad er det, du kalder det? Sambo. Hvilket? Sorte sambo. Sorte sambo, ja. Det er sorte og fræk. Men du kan meget godt lide at arbejde med gummi. Kan vi se, her har vi jo vingummi, ikke? Det var fræk. Ja. Det var så fræk. Men Tiske, jeg er meget ked af at skulle afbryde dig. Men det er sådan, at vi desværre er nødt til at slutte af Det er ikke lige nu. nummer til sidst. Så lad gå. Den her kalder jeg sorte sambos. Det er bolden, ikke? Er du klar? Ja. Den går ud på at gøre det alt rigtigt. Ja, Tiske. Gik det efter planen? Det var... Ja. Næsten altså. Lige indtil jeg styrede. Okay. Men har du lige et nummer til? Fordi jeg tror, det der, det var lidt mislykket. Flyvende nære. Ja. Tiske? Ja. Jeg tror hellere, vi må slutte nu. For vi skal tilbage til kærlighedshjørnet, hvor vi har en meget berømt rådgiver med i dag. Okay. Det kan være, hun vil rådgive dig, måske? Jeg er fuld af kærlighedsliv. Hvilket? Jeg er fuld af kærlighedsliv. Okay, Tiske. Nå, jamen vi skal tilbage i kærlighedshjørnet nu. Så vi siger farvel til Tiske. Farvel, Tiske. Farvel, tror jeg, hun siger.